kommer varerne ind til Green Town Gro. Vi modtager varer faktisk hele dagen. Vi åbner for varemodtagelsen kl. 17 om aftenen, og den kører hele dagen og lukker først den efterfølgende dag kl. 13. Her har vi vores nødder, vi har vores krydderier. Vi importerer faktisk disse varer fra hele verden. Vi har en produktionsafdeling på 1000 kvadratmeter, og der er selvfølgelig strenge krav til hygiejnen. Derfor skal alle, inden de kommer ind, vaske hænder, man skal have noget på fødderne, og de skal ind i desinfektionsbad, før man kommer ind i selve lokalet. Et af vores helt store hit er vores lime juice. Vi producerer næsten 1000 liter om måneden. En anden af vores store varer er appelsinjuice. Vi har et standard sortiment, men har også muligheden for at lave præcis den blanding, den enkelte kunde ønsker. Vi laver juice hele døgnet rundt. Fra 1.9.2016 kan vi tilbyde barer en ny service. Det er, at de kan bestille varer, vores juicevarer, frem til kl. 6 om morgenen. Herefter presser vi den friske juice og kører den ud til dem i egne biler, så den er klar, inden de åbner igen. Vi har 4 kølerum med grøntsager, og herinde er der en temperatur på 8-10 grader. I det efterfølgende rum, der falder temperaturen med 2 grader. Først 2 grader i det ene rum, 2 grader i det næste rum, og til sidst lander vi i det fjerde rum på en temperatur på 3-4 grader. I de 4 rum har vi forskellige temperaturer af hensyn til sikkerheden for grøntsagerne, både så de ikke modner hinanden, men også at nogle grøntsager har det bedst på 10 grader, nogle har det bedst på 6, nogle har det bedre på 8, og andre varer er der et kølekrav på 4 grader, og vi sørger selvfølgelig for altid at opbevare vores varer på den rette temperatur, både af hensyn til holdbarheden og selvfølgelig også af hensyn til lovgivningen. Vi importerer varer fra hele verden, for eksempel ris, og der er det jo vigtigt, at risen har modnet 6 måneder. Vi tager risen hjem til Danmark, så den modner præcis 6 måneder, ikke 5, ikke 8, men præcis 6 måneder. Til store køkkener og til andre store kunder, der tager vi tomater hjem, og det er jo ikke den sædvanlige, man køber nede Netto. Det er de store dåser, og her er et helt parti fra Italien.